og velkommen til. Jeg hedder Julie Midtgaard, og jeg kommer fra HUF. Og jeg har i dag taget vores HUF næstformand med, Trine Ibsen. Og fra Ecolibris og Skriveforlaget har vi Eva. Og Eva, kunne du ikke tænke dig lige at præsentere dig selv ganske kort? Jo, det kunne jeg i hvert fald. Jeg er direktør for forlaget Ecolibris, som har eksisteret i snart 4 år. Og for et år siden, der købte vi Skriveforlaget, som er et medudgiverforlag. Så hvis man nu sidder derhjemme med sit manuskript og tænker, hvad kan jeg lige bruge Ecolibris til, og hvad kan jeg lige bruge Skriveforlaget til? Kan du prøve at fortælle, hvad er forskellen på de to? Det kan jeg i hvert fald. Ja. Jamen, Ecolibris er et forholdsvis traditionelt forlag. På Ecolibris har vi, der går vi efter det bedste. Ja. Det er klart, og det er vi nødt til, fordi det er en økonomisk risiko hver gang vi udgiver. Det bedste er det her med, at man skal kunne tjene penge på det. Så. Præcis, ja. Og faktisk er det jo egentlig et meget godt spørgsmål, fordi lige indimellem så sidder man jo tilbage og tænker, okay, ham eller hende er egentlig en bedre forfatter, men det er et smalt forfatterskab, hvordan skal vi kunne tjene penge på det? Så har man en eller anden, som er kendt på den ene eller den anden måde, og så ved man, ja, så bliver det købt hjem. Og det er ikke særlig fedt, når man er ung forfatter og videre, sådan er det. Men det er det desværre. På Skriveforlaget, på grund af, at folk er med til at finansiere det, så er der råd til at udvikle på manuskriptet på en anden måde. Så det er ikke fordi, det er dårligere kvalitet? Nej. Eller et dårligere indsendt manuskript? Nej. Bare fordi, at man måske ikke lige umiddelbart kan tjene så mange penge på det? Præcis, ja. Og det gør vi meget ud af at bruge tid sammen med dem og lære dem nogle værktøjer, så deres forfatterskab udvikler sig. Har I så nogle gode tips, man sådan lige kunne følge, hvis det nu var, man overvejede at sende manuskript ind til jer? Ja. Så brug noget tid på at gennemarbejde jeres manuskript. Jeg ved godt, at man er ved at kaste op til sidst, når man har læst det. Men læs det igen for nogle andre til at læse. At der er nogle stavefejl, det gør ikke noget, men det skal ikke være sådan, at man sidder og tænker, ej, okay, kan hun ikke finde ud af hans og sine eller et eller andet? Så først indsend, når du har kastet op over dit manuskript. Og hvad er det, man siger? Man skal gerne have brugt lige så lang tid på at redigere et manuskript, som man har brugt på at skrive det. For et forlag, så sidder vi jo og tænker på, okay, hvor lang tid skal vi bruge på at redigere det her? Hvis man på forhånd kan se, at det tager dobbelt så lang tid som andre manuskripter, som også har en høj kvalitet, så har man jo sagt nej på forhånd. I er også ved at starte et nyt initiativ op. Ja. Så prøv at fortælle lidt mere om det. Vil det vil jeg meget gerne. Det relaterer sig til det, vi lige talte om før, at man i bund og grund i dag helst skal være kendt på forhånd for at få udgivet sin bog. Man skal helst være en YouTuber eller en blogger eller kendt som skuespiller. Der sidder jo nogle utrolig talentfulde forfattere rundt omkring. Det er jo en tragedie, at de ikke får lov til at få deres litteratur ud. Så vi vil prøve at lave et YouTube for forfattere. Det kommer til at hedde Unite and Write, og det er allerede aktivt. Formålet med den bliver for alle forlag til at gå ind og finde deres talenter derinde. Og forfatterne får så muligheden for at bygge deres fanskare op. Det vil sige, at man kan følge, dele, like osv. Og på den måde, så kan man blive opdaget derinde. Men det er alle forlag, der simpelthen får adgang til den alle her forlag. Database. Ja. Det kan vi jo passe en link. LinkedIn. Lige præcis. Det er der, hvor Trine hun skubbede det. En af de ting, som vi har haft stor glæde af i forbindelse med HUF, det er, at vi har engageret mange af de unge HUF'ere, hvor vi har brugt jer som redaktører. Nogle Trine har for eksempel været redaktører. Så hvorfor er det, I er villige til at satse på yngre, uerfarne redaktører? Det er jo ligesom en del af hele vores DNA. Det er det her med, at vi gerne vil udvikle nye unge forfattere. Jeg synes faktisk, det her med at være redaktør, det er en del af det. Fordi man lærer rigtig meget af at sidde og læse andres værker og se, hvor de laver fejl. For man læser det på en helt anden måde, end man læser sine egne værker. Så jeg tror, man bliver en bedre forfatter af at være en god redaktør. I den grad. Ja. Min tegnsætning er gået. Er der noget, du aldrig nogensinde før har fortalt på video, så vil vi helt vildt gerne høre det. Jeg vil sige, at jeg har ikke engang fortalt det til nogen andre. Hvilken afsløring. Ja. Jeg har læst alle Jackie Collins bøger. Alle? Alle. Jamen, tusind tak, fordi du gad at være med. Og tusind tak, fordi I så med derude.